Hej, det er Stefan fra Die Free. Vi har fået en væg, hvor vi kan udstille alle vores fedeste støvler. Og vi vil rigtig gerne have, at I kommer forbi, men I kan lige få et lille smug kig ved at komme tættere på. Vi har for eksempel Salomon Quest 4, som både kan fås i brun og i sort, og med og uden Gore-Tex, som er super fint til politibrug og i forsvarsbrug. Så har vi lidt mere den traditionelle støvle, som er rigtig mange, der vandrer med. Det er Lasse fra Hanmark, hvor det er med læder indvendigt og leder udvendigt. Og hvis du elsker 5-11, så har vi alle deres støvler mere eller mindre, som du kan komme ud og prøve at kigge og se på. Jeg håber, vi ses herude. Du må have det godt. Her er Steffi ude for Grej Free. Skal lige i gang? For helvede! Kom bare. Hold nu kæft! Jeg gider ikke være hobbit på den. Du siger, du tænker, eller hvad? Vi er i gang. Nå, for helvede. Nej, vi kører.